Ja, så blev klokken 12, så jeg kan byde velkommen til dette event med Gubra. I anledning af, at Gubra har udsendt deres regnskabsmeddelelse for første kvartal 2024. Mit navn er Henrik Ekman, og på vegne af HCA Capital er det mig en stor fornøjelse at byde velkommen til Gubras CEO Henrik Blou og Gubras CFO Christian Borbos. Det har været et begivenhedsrigt kvartal, og i det hele taget et begivenhedsrigt år sidste år. Og kursen kører kraftigt opad, så der er jo mange store forventninger blandt investorer og analytikere. Så på den baggrund vil det være rigtig interessant at høre, hvad I kan sige om udviklingen. Lige til seerne, man kan stille spørgsmål i chatten nedenfor, og så vil jeg gøre mit bedste til at stille dem videre efter, at præsentationen er afholdt. Og vi vil som sædvanligt også lægge præsentationen optaget op på diverse sociale medier. Så med det, velkommen til jer begge, og Henrik, værsgo. Tak skal du have. Det er en fornøjelse for os i dag at kunne præsentere første kvartal. Der er sket rigtig meget, som du også er inde på, og vi er rigtig glade. Vi har også glædet os til at kunne fortælle om den her udvikling. Allerførst, helt basics omkring, hvad er Gubra for et firma? Jamen, vi har bygget en forskningsmaskine, om man vil. Vi har testfaciliteter, vi har laboratorier. Vi er højt specialiseret inden for det, man kalder præklinisk forskning i lægemidler. Det er altså, inden de her lægemidler skal testes i mennesker, så arbejder man med dem i laboratoriemodeller. Og det er det, som vi er rigtig, rigtig dygtige til. Og vores fokusområde, det er primært metaboliske sygdomme, altså sukkersyge, fedme, relaterede sygdomme såsom fedtlever og så videre. Og den her kerneforskningsenhed, vi har opbygget, jamen, den kan vi bruge enten til at levere services, forskningsservices til andre selskaber. Det kan være et biotek eller et farmaselskab, som gerne vil udvikle en ny pille mod fedtlever, og skal finde ud af, om version A eller B er den bedste, eller om man skal tage den en gang om dagen, eller en gang om ugen, eller om man skal have 100 milligram eller 200 milligram. Alle den her slags spørgsmål, det er noget af det, som vores forskning kan være med til at svare på. Så det leverer vi som en service i CRO-armen af virksomheden, hvor vi simpelthen får betaling per studie, vi kører. Men kerneforskningsmaskinen her, den kan også bruges til at tage nogle af vores egne idéer og modne dem. Og vi har en pipeline af egne projekter, og når de er modnet til det rette niveau, jamen, så går vi ud og laver partnerskaber, typisk med biotek eller farmaselskab. Og som man måske kan forstå på den her beskrivelse, jamen, så er der ret fine synergier mellem at have de her to arme, som benytter sig af den samme som kernemaskine, kernekompetence. Vi er i dag cirka 230, så vi er vokset lidt siden årsskiftet, hvor tallet på den her slide stammer fra. Og vi har til huse i Hørsholm, nord for København, og vi har også et kontor i Boston. Og det er et salgskontor for vores services. Det giver god mening, fordi mere end halvdelen af vores omsætning, den faktisk stammer fra amerikanske kunder. Og i serviceforretningen, jamen, der har vi serviceret lige nu 15 ud af verdens 20 største farmaselskaber. Så inden for vores nicheområde, jamen der har vi altså et rigtig stærkt brand. Og hvis vi så zoomer lidt ind på nogle af de nyheder, vi har meldt ud for nylig, jamen altså i Q1 så vi en vækst på hele 51% i omsætning i vores serviceforretning, når vi sammenligner med første kvartal sidste år. Og det går godt for at skille vores sygdomsområder, men i særklasse må man sige, at fedme overvægt, det er et område, hvor vi sælger rigtig mange services på nuværende tidspunkt. Der er jo et generelt meget stort fokus på fedme overvægt inden for pharma- og biotekindustrien, og det er altså klart, det giver en masse forretning til os. Hvis vi ser på et andet segment, Discovery and Partnerships, så har vi et program, der ikke er partnereret endnu, Amylin-programmet, som også er inden for fedme overvægt, og der startede vi forsøg op i mennesker i slutningen af november sidste år, og det kører frem efter planen, og der er ligesom fire kohorter, som man kalder det, fire grupper af raske frivillige, som vi skal teste på, og dem regner vi med at have fået inkluderet i studiet en gang i midten af i år,
Og så ligger der i studiedesignet en mulighed for at køre videre i to yderligere grupper. Men vi regner med at få topline data ud fra det her studie i andet halvår i år. Vi har også været ude og fortælle om et af vores andre pipeline-programmer, et fedme overvækstprogram, som retter sig mod UCN2. Og det er inden for den kategori, vi kalder healthy weight loss, altså sundt vægttab. Og det vil vi komme lidt nærmere ind på i dag, hvad det handler om. Og det er for nylig, vi har været ude og sætte navn på, hvad det er, det her program, det her omhandler. Så har vi også ændret lidt på ledelsen i Gubra. Vi har udpeget en ny Chief Scientific Officer, altså en ny forskningsdirektør. Det bliver Louise Schellerup Dalbøge, og hun er allerede i dag i Gubra. Hun er nu Research Director, men vil altså overtage posten som CSO per 1. juli. Vi har jo hidtil haft Gubras co-founder, Niels Frank, som CSO, og han vil overgå til en ny rolle som Scientific Advisor til Executive Management, og det vil altså også ske her per den 1. juli. Og derudover, det er ikke nævnt på sliden her, så er vi gået i gang med at kigge efter en ny COO, altså driftsdirektør. Stort tak til Helle Eriksen, der har haft rollen indtil nu. Og det er klart, i takt med, at Gubra udvikler sig, vi er i rivende udvikling, jamen så skal vi også udvikle ledelsesgruppen. Og det er så derfor, vi har været inde og lave det her skifte. Christian, så kommer vi til nogle af vores de mere finansielle aspekter af første kvartal. Ja, så det er en fornøjelse at gentage det, Henrik sagde, at omsætningen fra serviceforretningen var op med godt 50% i første kvartal i forhold til samme kvartal sidste år, og vi så vækst i mange sygdomskategorier, men det var især inden for fedme eller obesity, som vi så den stærkeste vækst bidraget. Men igen, der var også en meget fin udvikling i andre sygdomskategorier. Og med den høje omsætning, det medfører også, at vi får en stigende indtjening, som faktisk er fordoblet i absolute termer i forhold til samme kvartal sidste år. Og vi får en meget fornuftig driftsmargin eller EBIT-margin på 39%, sådan op fra 29% i Q1 sidste år. Så jeg tror ikke, at vi kunne ønske en bedre start på året, end det vi har fået. Så giver jeg ordet tilbage til dig, Henrik. Ja, tak skal du have, Christian. Tak for det. Og nu hopper jeg lige ind tilbage her. Det er vores pipeline, og det er altså de programmer, som er i vores Discovery and Partnership segment af forretningen. De blå øverste, det er de fire partnerskaber, vi har med Boehringer Ingelheim. De er alle sammen inden for fedme og overvægt. Og det, der er længst frem der, det er i fase 1. Vi har også et femte partnerskab. Det er med det danske biotekselskab, der hedder HIMAP, som arbejder med bleeding disorders, altså blødersygdomme. Og der har vi et projekt der, som er uden for det metaboliske område, hvor vi normalt opererer, men det er altså fordi, vi har en peptidplatform, streamline-platformen, som er meget, meget effektiv til at udvikle nye peptidlægemidler, og det er altså derfor, at vi samarbejder med HIMAP, det program, det centrerer sig omkring udviklingen af et nyt peptidlægemiddel. Og så er der alle de grønne, det er dem, som ikke er partnereret, og der er fire inden for fedme og overvægt, amylin og UCN2, og så har vi også et GLP-program, og så et, der endnu ikke er navngivet. Og ydermere har vi to tidlige programmer inden for narkolepsi, sådan en sjælden søvnlidelse, og et inden for hypoparatyroidisme, og det er også en sjælden lidelse. Hvis vi hopper ind i amylin-programmet, for det er det, som får meget opmærksomhed. Her har jeg taget nogle data med. Vi er jo i gang med, som sagt, at lave et fase 1-studie i mennesker, og der kigger man primært på sikkerhed. Så når vi snakker data af den her karakter, jamen, så kommer det altså fra prækliniske studier, og de her data, de kommer fra nogle overvægtige rotter. Og når man tester, det er den lille del af grafen her, vores GUBAMI i de her rotter, jamen, så ser man et rigtig fint vægttab. På samme måde, som man gør, hvis man doserer rotterne med et GLP-1, ligesom semaglutid, eller et GLP-1 plus GIP, som tirzepatide, eller et
GLP-1 plus glukagon, ligesom survodutide. Så det er altså forskellige fedme-overvægtstoffer, som er bliver brugt til behandling på markedet i dag, eller er i udvikling, og de inducerer alle sammen et vægttab. Man skal ikke nødvendigvis hænge sig så meget i, hvordan de ligger indbyrdes. Det kommer lidt an på, hvordan man, hvilke mængder man indgiver de her stoffer i. Det vigtige er bare at tage med, jamen hver især giver stofferne et vægttab. Det spændende bliver, når man kombinerer vores Gubami med et af de andre stoffer. Og der ser man altså et additivt vægttab, det vil sige, at man kan ligesom lægge vægttabene oven på hinanden, og så opnår man samlet set ret store vægttab. Og der er også andre, der kører med amylinprogrammer. Der er også andre firmaer, der er længere fremme, og det vil sige, at det er en relativt veletableret biologi. Og det er faktisk en fordel, ser vi her. Vi har en risikoprofil, der er lidt anderledes, fordi at myndighederne kender faktisk til det her område. De kender til den her mekanisme, og andre har demonstreret rigtig gode data. Der er ikke så mange amylinprogrammer ude i verden. Det er et relativt svært molekyl at arbejde med. Og med den interesse, der er for fedme og overvægt for tiden, og der er rigtig mange farmaselskaber, som gerne vil ind på det her felt, så anser vi det som en stærk kandidat til at lave et partnerskab med et større firma, som gerne vil ind på det her marked. I vores nuværende kliniske studie, ja, der tester vi det i de her 4 plus eventuelt 2 kohorter. Det bliver testet i England, i Nottingham, og de kører som sagt frem som planlagt. Det primære, man ser på i et fase 1-studie, det er sikkerhed, men der er også mulighed for at kigge på nogle andre parametre, som man kan se ved at analysere resultaterne fra de her deltagere. Og det er altså nogle resultater, vi regner med at få ud i andet halvår i år. Et andet af vores programmer i pipeline inden for fedme overvægt, det er UCN2. Og med de behandlinger, der findes i dag på markedet, jamen der taber man typisk, man taber jo vægt. Der er nogle rigtig effektive vægttabsbehandlinger. Men typisk 20-40% af det vægttab, det er faktisk ikke fedt. Det er det, man kalder lean body mass. Det kan være muskler, det kan være knogler, det kan være fra organerne, det kan være fra andre væv. Og man er jo primært interesseret i at have et vægttab, der er baseret på fedtmasse. Så det, som man søger at opnå, jamen, det er jo altså en vægttabsmedicin, hvor man taber fedt, og man ikke taber den såkaldte lean body mass. Og det er der, hvor det her UCN2-program, det bliver rigtig spændende. For i sig selv isoleret set, så giver det ikke nødvendigvis det store vægttab, UCN2, hvis man giver det alene. Men som vist med de her data, der også er for overvægtige rotter, hvis man giver det sammen med noget af den kendte vægttabsmedicin, jamen så kan man altså gå ind og se, at man bibeholder det vægttab, som den mere kendte vægttabsmedicin giver. Det kan være, her har vi cagrilintide, det er amylin, der er også semaglutid, det er en GLP-1, og det er jo som beskrevet, jamen så giver de et fint vægttab. Men hvis man giver vores UCN2 ovenpå, så kan vi gå hen i den midterste graf og i den næste og se, jamen lige pludselig, fra at man med de kendte behandlinger taber linmasse og også noget fedtmasse, så kan man, når man lægger UCN2 ovenpå, faktisk øge sin linmasse og markant forøge tabet af fedtmasse. Så vi er altså inde og arbejde med sammensætningen af kroppen på den her måde. Hvad for nogle væv i kroppen er det, man taber? Hvordan er det ens kropssammensætning ser ud efter en behandling? Og det er de her stadigvæk tidlige resultater, som vi anser som værende meget, meget spændende. Man kan altså gå ind og få et vægttab, der er 100% baseret på fedtmasse. Og Christian, det har gjort, at vi har været al den her aktivitet, det har gjort, at vi har været inde og justere på vores outlook. Ja, så lad os afslutte med den her slide på en rigtig god måde, og vi har justeret i går vores forventninger opad på både omsætning på CRO-forretningen og forventer nu 15-20% vækst, og en driftsmargin, EBIT-margin på 28-31%. Og som Henrik fortalte også, så prøver vi at drive de her to projekter frem i højst mulig hastighed, og det gør, at vi prøver at fremskynde nogle omkostninger for at forberede så meget som muligt af det kommende udviklingsforløb, og derfor har vi som 10%
højere omkostningsforventninger, end vi havde, når vi startede året. Men det er igen for at drive det, så de projekter frem i så hurtig takt som overhovedet muligt. Det tror jeg sådan set var vores præsentation, og nu tager vi gerne imod spørgsmål. Super. Tak for det, Henrik, og tak for det, Christian. Ja, der er fart på, og nye produkter, og, eller nye produktkandidater i udvikling, så, så der sker jo noget, og der er allerede spørgsmål her til fra I holdt noget event tidligere i dag, hvor der blev spurgt ind til den her beslutning om at sætte gang i produktion af mere Gubami API til fremtidige kliniske forsøg. Og spørgeren her, skal det forstås således, at I også har brug for mere API til fase 1b-forsøg, og hvilken timing ser I nu opstarte fase 1b? Ja, så det er sådan, lige nu kører vi det her fase 1a, SAD-studiet, og så har vi planlagt efter det at køre et fase 1b, et MAD-studie. Og vi har den API, altså det vil sige det teststof, som vi bruger her, den GUBAMI, der har vi nok af det til at køre de studier. Så det, at vi sætter gang i produktion af mere teststof på nuværende tidspunkt, det handler egentlig om at kigge endnu videre frem efter de her planlagte kliniske studier. Og hen i de næste, jamen der skal man bruge stof. Hvordan undgår vi, at Gubra eller en partner mister hastighed, skal stå og vente på at producere mere stof? Hvordan kan man gå så hurtigt som overhovedet muligt videre i udviklingen? Og det er altså derfor, vi har besluttet at producere mere stof. Med hensyn til timing af MAD-studiet, så er det ikke noget, vi har meldt ud. Vi skal bruge de data, der kommer ud af SAD-studiet, og så kan vi planlægge den præcise timing på et senere tidspunkt. Godt. Og netop det her på et senere tidspunkt om fremtiden, hvad angår Gubami og jeres nye kandidat UCN2, bliver der også spurgt ind til her, om I kan sætte lidt flere ord på den potentielle partnerstrategi, man kunne forestille sig i forhold til det her. Altså, hvordan, der bliver spurgt her, hvordan vil en drømme deal eller partner se ud? Fordi der er jo stor forskel på, hvad kan man sige, aftalens betingelser, afhængig af, hvor langt man er i, om man er i tidlig fase, eller har trukket det, eller har ført det lidt længere frem. Så kan I sige noget om de forretningsmæssige overvejelser, ja, man kunne have her? Meget gerne. Vi har selvfølgelig en risk-reward afvejning hele tiden. Vi er jo meget opmærksomme på, at det marked, vi er i lige nu, og de muligheder, det giver, at der er så meget fokus på fedme overvægt. Så det, vi har valgt at gøre, det er, at vi kører med en relativ åben strategi, relativt opportunistisk. Vi sørger for at holde kontakt til en række af de firmaer, som er eller vil ind på fedmemarkedet, og så for at holde dem opdateret hele tiden, sørge for, at vi har gjort så mange som muligt interesseret, og når vi på et eller andet tidspunkt kan se, at vi har kan lave en deal med nogle attraktive finansielle vilkår, så slår vi til. Så det er ikke sådan, at vi har låst os fast på, det skal være, når vi har den ene type data eller den anden type data, men det er klart, det værdiløft, der ligger i, at vi nu ender at lave kliniske data, det er jo selvfølgelig noget, som vi er meget opmærksom på, og som vi selvfølgelig skal se afspejlet i en eventuel deal, som vi indgår. Godt. Så er der spørgsmål her til AI, fordi det kan man jo stort set ikke interessere sig for nogen virksomhed på børsmarkedet for, uden at tale om, og I har jo også en platforms tilgang, der baserer sig på AI, eller blandt andet baserer sig på AI. Det er jo et buzzword nogle gange mere, end det er realia, men kan I prøve at komme med sådan et konkret eksempel på, eller praktisk eksempel på, hvad det egentlig gør for jer, hvordan det effektiviserer, eller gør ting, udviklingen hurtigere, eller hvad kan I sige om det? Ja, jeg kan nævne kort et par eksempler på, hvordan vi bruger AI og machine learning. I det ene eksempel, det er, når vi arbejder med leversygdommen MASH, så handler det jo rigtig meget om at kigge på lever og finde ud af, hvor syg er en given lever. Hvordan hjælper en behandling? Har vi gjort leveren mere rask, eller hvordan? Og det vil sige, der er rigtig meget arbejde i at sidde og kigge på leverbiopsier, sidde og finde ud af, der er lavet sådan en skala inden for MASH, hvor man scorer forskellige
kan man sige, karakteristika, sygdomsparametre, og så ender det med sådan en samlet score. Og det her jamen, det arbejde, det havde vi en oprindelig en hel del patologer, der sad og undersøgte og scorede, sad og kiggede i mikroskop og gjorde det. Og det, der har vi så kunne gå ind med machine learning og automatisere de her analyser. Det bliver meget hurtigere, det bliver faktisk også meget mere reproducerbart, end når man bruger patologer. Så i dag har vi en patolog ansat, som så sidder og træner de her algoritmer, hvor vi tidligere havde 5-10 stykker. Så det er jo et område, hvor man har gjort brug af noget teknologi til at speede tingene op og til at øge kvaliteten. Inden for vores peptidplatform Streamline, jamen der bruger vi det til at, det bliver en lille smule teknisk, men når vi arbejder på Streamline-platformen, så laver vi fysisk tusindvis af varianter af de her peptider. Vi tester dem for en række parametre i sådan en high throughput, altså i et format, hvor man kan teste mange ting. Det er ikke nødvendigvis super præcist, men det giver kæmpe store datasæt. Og så i stedet for at kigge på enkelte punkter, hvordan de bevæger sig, så skal man ind og kigge på skyer af data. Hvordan bevæger skyerne af data sig, når man går ind og drejer på forskellige parametre i molekylet. Og der er vi ude i noget, som er umuligt for den menneskelige og fatte evne at holde styr på, og der er vi afhængige af vores AI-algoritmer til at holde styr på det her, til at systematisere det, til at fortælle os, hvad er det for nogle justeringer i molekylet, der gør, at vi ender op med et molekyle, der virker som et godt lægemiddel. En lille smule abstrakt, men jeg håber, det hjælper lidt til med forståelsen her. Det er jeg sikker på. Så har vi det her, deres nye produktkandidat, UCN2. Og som jeg forstår det, så er det noget, som egentlig var oprindeligt tiltænkt, noget forsøg på behandling af noget hjerte- eller nyresvigt. Er det korrekt forstået? Hvor I så skrev i forbindelse med, at I lancerede det her forløb, at nu vil fokus i stedet for at skifte til dets virkning over mod vægttab. Hvordan er det muligt bare at ændre det? Hvad er der for forretningsmæssige overvejelser ligger bag, at I sådan vælger? Fordi jeg tænker, at det er måske også et stort marked. Kan man ikke udvikle det i forhold til begge markeder, eller hvordan? Bestemt. Altså, det her program, det var et bioprindeligt opfald, fandt på, og så indgik vi et partnerskab med Bayer, og der var fokus i det partnerskab, det var cardiorenal, altså hjertenyre, som du siger, og det er et fokusområde for Bayer, og vi udviklede molekylerede data, som understøttede, at ja, der er en effekt både på hjerte og på nyre, at det ser faktisk spændende ud. De valgte sig af strategiske årsager ikke at tage det videre inden for den retning. De er ikke interesseret i obesity. Det er der ellers mange farmaselskaber, der går den vej, men det gør Bayer altså ikke. Og det gjorde så, at vi fik programmet tilbage, og vi synes jo, at de data, vi så inden for fedme overvægt, de var rigtig spændende. Fordi her har vi et molekyl, som faktisk går ind og arbejder igen med vævssammensætningen i kroppen, samtidig med, at der er positive effekter på hjerte og på nyre, på andre aspekter. Så det er jo meget det, man kigger på i dag inden for overvægt og fedme. Hvad er en ting, at du kan opnå et særligt vægttab, men hvad er der ellers af sundhedsmæssige fordele? Det kan være med til at differentiere et produkt fra et andet i det her formentlig i stigende grad konkurrencepræget marked fremover. Så det er derfor, vi ser det største potentiale i den retning, og det er derfor, vi valgte at lave det her strategiske skift i fokus over mod sund vægttab. Godt. Og dermed taler du også lidt ind i det her med de forskellige muligheder, der er inden for vægttabsmedicinmarkedet, potentielle marked. Der er nu Eli Lilly og Novo nu ude, men der er jo, som man også kan se hos jer, en lang række forskellige tilgange til det her kæmpe marked. Og jeg tænker, at når man ser jeres pipeline-oversigt, så er der selvfølgelig lidt teknikbeskrivelse eller teknikbetegnelser for, hvad der adskiller de enkelte programmer. Men alligevel er det måske svært sådan at forstå. Nu kan vi forstå, at det her UCN2, det er sundt vægttab. Det vil så være det ord, mange nok som det første knytter til den produktkandidat.
Men er det muligt at sige sådan lidt mere omkring de enkelte, bare sådan i overordnet træk, hvad det er, der kendetegner? Er det for eksempel noget, der virker på en speciel slags patienter, eller er det med en anden bivirkningsprofil? Altså, fordi nogle af jeres pipeline-beskrivelser er jo sådan set bare en overskrift. Ja, ja. Og det er jo et komplekst felt. Altså, der er jo en lang række signalstoffer i kroppen involveret, når vi snakker om appetitregulering og vægtregulering, forbrænding. Og det er jo et virkelig delikat samspil mellem fordøjelsessystemet med tarmkanalen og hjernen. Det er faktisk navnet på Gubra, det kommer af det. Gubra, gut brain. Og det er den her meget delikate balance, den forbindelse, signalering, der er for at holde snor i vores metaboliske funktioner. Og de her stoffer, der er en lang række. Der er GLP-1, som vi kender, men der er jo faktisk også noget, der hedder GLP-2, og der er noget, der hedder amylin, og der er noget, der hedder glukagon, og der er noget, der hedder GIP, osv. osv., osv. Og lige nu arbejder man jo på at finde ud af, hvordan er der nogle af dem, der har fordele over andre? Hvad giver et godt vægttab? Skal det være en kombination af nogle af de her? Og i vores optik, jamen, så er vi bare i første bølge lige nu på vægttabsmarkedet. Der er nogle produkter, der er kommet på markedet. De giver et rigtig fint vægttab, men vi ser, der kommer andre bølger. Der bliver også en mere fragmenteret patientpopulation, hvor vi kigger ind i, jamen, for nogle patienttyper, så kan det være, at det er den ene type behandling, for andre er det en anden type behandling, der er vigtigt. Det kan afhænge af alder, det kan afhænge af, hvad man har af andre sygdomme oveni, osv. osv., osv. Så det er det billede, vi kigger ind i. Så når vi har en række produktkandidater, jamen, så er de inde og arbejde med de her forskellige mekanismer, forskellige kombinationer af mekanismer. Og igen, det er vores optik, at vi kommer til at se et fedme overvækstmarked i fremtiden, med en lang række produkter, som kan noget lidt forskelligt. Godt, det bliver i hvert fald spændende at følge, fordi det er jo, her nu er der jo kun få på markedet, men de tal, man ser for, hvor stort det kan udvikle sig til, der kan selv nogle af de her forskellige avenues af mindre delmarkeder, nichemarkeder, jo faktisk være adskillige milliarder dollars om året. Så det bliver interessant at høre nærmere om, når I synes, I kan det. Hvad hedder det? Der er, hvordan du talte lidt indledningsvis i selve forretningsmænd, det her med der synergier mellem jeres CO-forretning og det arbejde, I laver for partnere. Hvordan er mulighederne for at tage viden og erfaring fra den ene side af jeres forretningsmodel over i den anden? Altså for eksempel, hvis I laver en lang række ting inden for eksterne kunder inden for jeres CO-forretning, hvor meget kan og må I bruge af det i forhold til efterfølgende at prøve at udtænke nye ting over på jeres udviklingsforretning? Det er klart, når man når vi udvikler en model, en laboratoriemodel til test af en eller anden sygdom eller en eller anden parameter i en sygdom, så bruger vi en masse krudt på at sætte modellen op. Vi bruger en masse krudt på at karakterisere modellen, det vil sige teste forskellige kontrolstoffer i modellen, finde ud af, hvordan reagerer den, hvad er det for en vindue, man opererer i, når man skal se, om en testmedicin har en effekt. Al den viden, det er noget, vi opererer, det er noget, som vi kan bruge også til vores interne programmer. Hvis vi så bruger en model til at teste for en kunde, foregår typisk ved, at kunden kommer med et hvidt pulver og beder os om at teste det i en eller anden sygdomsmodel. Og det gør vi jo så, og vi leverer de her data til kunden. Og vi hjælper kunden med at designe studiet, så det bliver optimalt i forhold til, hvad det er, de gerne vil have svar på. Og den viden, den kan vi jo ikke bruge. Det er jo kundens, og det er jo, men det er også lidt en teoretisk overvejelse, fordi der er jo ikke nødvendigvis så meget at lære fra, hvad har du testet af dit pulver for en kunde i forhold til, hvad der skal gøres. Hvis du så ville til at gøre noget kriminelt, så skulle du ind og reverse engineer, altså til at finde ud af, hvad er det for en struktur, det her har, det test compound for kunden osv. Og det er klart, går man ned ad den vej, så er man out of business i løbet af 4 minutter, og så giver det ingen mening. Men altså, selvfølgelig gør vi ikke det. Så der er ikke på den måde et flow af viden på tværs. Der er noget basalt sygdomsbiologi, hvor vi jo selvfølgelig bliver klogere og klogere, jo mere vi arbejder i vores modeller. Men der er ikke
der er ikke noget, kan man sige, projektspecifik viden eller andet, der kan bruges på tværs. Og det, jeg synes jo også, tallene fortæller meget godt, at det er lidt en teoretisk bekymring. Vi har vokset vores forretning med 51%. Det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange kunder, som gerne vil lægge deres programmer hos os. Og de er jo, det er jo velvidende, at vi også har egne programmer. Godt. Og nu du taler om det her med den her høje vækst, og det er jo meget imponerende. Og I opjusterede jo også, hvad hedder det, sidste år i flere tilfælde inden for jeres CRO-forretning. For der ligger I jo, ja, nu ligger I jo nærmest 5 gange så højt, som den gennemsnitlige forventede CRO-vækstrate er for den branche. Kan I sige noget om, altså når I opjusterer, så er det jo fordi, I vil gerne se og være sikre, inden I gør det. Sådan skal det jo også være. Men den anden side af mønten er jo, at det simpelthen er svært at forudsige det her område, altså væksten inden for det her område. Hvad er det for nogle ting, der gør, at sigtbarheden måske er sådan, at I nærmest per kvartal bliver nødt til at justere jeres forventninger? Hvad er det? Er det nogle meget korte forløb, eller hvad skyldes det? Altså et studie tager 3-6 måneder typisk at køre, og det vil sige, at vi har klart en begrænsning i transparensen frem i tiden, hvor meget kommer der vores vej. Så det er jo også et marked, der er rødglødende i forhold til fedme overvægt, og i sådan nogle situationer, hvor noget er meget er trending, meget, trender meget højt og meget hårdt, så er det ret svært at gå ind og forudsige. Så nu kan vi så se, baseret på første kvartal, der er tallene rigtig gode, vi går ind og laver en opjustering. Og det er med den viden, vi har i dag, der er det bedste bud på, hvor året ender. Godt. Og som du selv siger, et rødglødende marked for vægttabsmedicin, hvad hedder det, i bagsvær, der gør de jo også alt, hvad de kan for dels at skaffe produktionskapacitet til at udrulle deres vægttabsmedicin. Men Novo er jo også selvfølgelig interesseret i at beskytte deres forretning, og jeg tænker, de har forskellige projekter og personalressourcer til at prøve at beskytte deres fremtidige forretning. Hvordan er det overhovedet muligt for jer som relativt lille virksomhed at tiltrække noget af det personale, som jeg forestiller mig, Novo næsten støvsuger for altså kompetencer inden for det her område? Hvad er det, I kan gøre? Eller hvad gør I? Og hvad er det, I kan gøre for at blive ved med at kunne tiltrække til at supportere den her høje vækst, I selv oplever? Jeg synes, vi får rigtig gode ansøgere, på, når vi slår stillinger op, og det er rigtigt. Der er selvfølgelig også kamp om de gode hoveder. Vi kan noget andet end større spillere. Vi er en helt anden type arbejdsplads. Vi er et sted med en entreprenørånd og et meget stort sammenhold. Og en del af vores DNA er også at være meget engageret i den grønne dagsorden, hvor vi har en lang række initiativer. Og alt det her, jamen, det er med til at gøre, at der er nogen, der vælger at arbejde for os. Vi har også folk, der går den ene vej, vi har også folk, der kommer den anden vej fra. Jeg tror, det er en styrke, at vi har et enormt stærkt økosystem i Danmark med mange biotekselskaber, vi har forskellige farmaselskaber, og at der er et økosystem, hvor man kan bevæge sig rundt. Man er ikke ligesom låst et sted, og det ser jeg som en stor fordel. Så vi er sådan set ikke bekymrede. Vi får super gode ansøgere, og så ser vi også folk fra udlandet, der rigtig gerne vil arbejde i Gubber. Nogle af de områder, vi er inden for, for eksempel 3D imaging, jamen der er vi måske dem, der er længst fremme som service provider på det felt, og det er der jo nogen, der bare synes er mega fedt og bare vil arbejde i vores 3D-gruppe, for eksempel, fordi at der får man lov at være med helt frem til at udvikle den her teknologi. Godt. Så er der tiden render her, men der er lige et sidste spørgsmål på den finansielle side her, vedrørende jeres dividender. Jeg tænker, der henvises til, at i hvert fald for hele året 2023 var negativ cashflow fra driften. Og det er jo mange gange
så et eksempel på, at man så vælger ikke at udbetale dividender. Jeg ved ikke, om det er noget, Christian kan svare på eventuelt, hvad de her dividender, de ligesom forsøger at tilgodese. Sagtens. Nu udvikler vi vores obesity-portefølje i særdeleshed i meget høj hastighed, og vi synes, det er bedre at bruge penge på den værdiskabelse, der er at udvikle det, end at udbetale penge. Så det er jo, som Henrik siger, det er jo et felt, hvor der er meget høj aktivitet, og vi ser en større værdiskabelse og drive det frem i meget høj hastighed, end at udbetale penge. På et eller andet tidspunkt, og Gubber har også betalt dividende historisk set, jamen så kunne det betale om dividende, men her og nu, så er det mere værdiskabende at drive forretningen i den højeste hastighed muligt. Henrik, var det en særlig dividendeudbetaling, du stillede spørgsmål til, eller var det mere? Jeg læser det her spørgsmål op, hvor jeg tror, tænkte på, at der var negativ. Så vidt jeg kan huske, så har jeg haft negativ cashflow for driften i 23. Jeg tror, svaret på det der præcise spørgsmål er, inden vi blev børsnoteret. Der var Gubra jo en privat virksomhed, og der lå en ejendomsinvestering inde i Gubra, som det ikke gav mening at tage med, kan du sige, igennem en børsnotering. Så der valgte hovedaktionærerne at tage ejendomsinvesteringen ud af selskabet, altså sælge ejendommen, udlodde udbyttet. Udlodde det som udbytte, det var linket en til en med, hvad der kom ud af den ejendomshandel. Og derfor er Gubra, kan man sige, i dag jo helt rent koncentreret om vores kerneforretning. Der er ikke en ejendomsinvestering, der ligger og rumler rundt inde i maven på firmaet. Så okay. Det er det, der er forklaring på den dividendeudbetaling, der var i 23. Okay, jamen det giver jo fin mening, og jeg tænker også for investorer at vide, at I allokerer selvfølgelig pengene til udvikling, fremadrettet udvikling. Ja. Godt. Men som sagt, tiden er løbet, så jeg tror, at vi er her, hvor vi skal sige tak for denne gang. Jeg kan se, der er ikke rigtig flere spørgsmål, som sagt. Tusind tak, fordi I stillede op, og tusind tak til spørgerne for at stille en masse spørgsmål. Det vil blive lagt op på de diverse sociale platforme. Og så tror jeg sådan set bare der tilbage og sige tak for nu til Henrik og Christian fra Gubra. Tak for nu. Tak for nu.